Jack, noget lidt andet end sidste weekend. I dag en 7-1 sejr på hjemmebane over Lysing, der før kampen i dag lå nummer 3. Hvad står du og tænker efter? Ja, fuldstændig vanvittig sejr i hvert fald, når man kigger på cifrene. Nå, men jeg tænker lidt, at det var egentlig lidt af den samme kamp, vi havde i sidste uge. Bortset fra selvfølgelig, at vi ikke fik det her berømte mål, der ligesom gør, at tingene bliver en lille smule mere lettere. Både man bliver lidt mere afslappet, når man spiller, og selvfølgelig også, at modstanderen må forcere lidt mere. Så lidt det samme kampbillede, bare med den forskel, at selvfølgelig vi scorer nogle mål. Hvordan bliver det sommerkanten sejr i dag? Nå, men det bliver højt sandsynligt på den måde, at når vi får de her mål lige i starten af kampen, selvfølgelig, at Lysing tænker lidt, at det bliver en hård dag på arbejde, kunne jeg forestille mig. Og derved så virker det som, at vi lige sænker skulderen lidt, og på den måde får spillet lidt hurtigere. Og det gør lidt, at de hænger lidt efter os hele tiden, og vi får lavet nogle fine mål ud af det. Angriberne kommer i gang i dag og får lavet to hver. Hvad tænker du om, at de får gang i målscoringen? Det var jo det, der manglede sidste weekend, kan man sige. Ja, og man kan se lidt, at Monday er en ganske vigtig spiller for os som type. Selvfølgelig også som person, men den type der dynamiske spiller, der kan både være lidt den spiller, der kan få bolden frem foran modstanderens bagkæde, men også bagi, og kan gøre de to ting ganske hurtigt efter hinanden. Og det tror jeg er rigtig godt for mange af de andre spillere, for det skaber lidt plads også til dem. Så det er rigtig fint at se, at både Monday og Valdemar drager fordele af hinanden.